Hej, jeg Bo Roach, og velkommen til dere helt egna Lo-Fi G-varsp. Til høstaver og G-festivalen er så smått vi ferdig i gang. Og fyrskiperne har lagt senest i hånd og alt det som skal hente etter vikskiftet. Og vi er her og vi får dokumentere alt det feita og coola som henter. Nek nuch tinker sucha Oceans Festivalet, som blir med seg det beduinerkjaldet som sitter ute nu. Her superhona alt der inne. Her puter og tepper, her man kan sitte og chilla, en bare bant til søgner av. Og så det snakker plattar som blitt setter opp i samstarv vi snakker arkitekter i Danmark, og ta seg utla folk langt damer da. Ja. Vi sitter her utenfor beduinerkjaldet ved Louis fra Byrå Detours. Og Louis, kan du fortælle lidt om, hvad for en gruppe I er, og hvad det er, I laver? Jo, altså, vi hedder jo Byrå Detours, og vi har lavet kunst siden 2007. Og det vi egentlig lægger imellem, det er arkitektur, kunst og design. Og så kan man sige, at denne her opgave er sådan mest kunstbaseret, fordi det handlede om at lande her for 10 dage siden og finde ud af, hvordan kunne man lave et areal, som vil være hyggeligt og sådan sidde i og kunne sådan hygge sig med en øl eller drikke lidt, eller og kunne både se den store scene og en lille scene, der kommer der, og så er der noget chill out indenfor om aftenen. Så det er dejligt, og det er også dejligt at være tilbage igen. Vi var her også sidste år, hvor vi lavede noget nede på Grunden, men så i år fik vi så til opgave at lave noget, som var lidt mere centralt, hvor folk kunne sådan mødes og ligesom kunne sådan overskue, hvad der skulle ske, hvor de nu skulle hen, eller videre i programmet. Og nu er jeg så færdig med det hele. Det hele ser ret færdigt ud. Hvad skal du så lave de næste par dage? Jamen, jeg skal i hvert fald se hende der Lulu. Det bliver jeg nødt til. Det skal jeg se. Men altså, vi holder jo sådan set bare fri nu. Nu synes jeg også, at det fortjent, at mit crew de har givet den gas i 10 dage hernede. Og det er blevet rigtig, rigtig fint. Og jeg håber selvfølgelig også, at den lokale befolkning er glade for det. Fordi så bliver vi, så er vi jo først rigtig glade. Men så vi holder bare fri nu. Drikker lidt øl. Hygger os med den færøske mentalitet. Det er de bedste mennesker i verden, men nogle gange går det lidt langsomt. Ja. Vi stander nere i Sanden i Gøte, og her er nok skott løyve i langt. Her stod der nere i stjøt til å ha det nok stått litt. Men nå får det ivrig hittet til nybygde saunaene. Og hva gjør det ditt? Grønne flipp. Hva gjør det ditt? Vi har kjent opp, vi møtte til i morgen, så kjente vi det opp, og for jeg har fått det, det skulle ikke være hittet klokken 12, men det ble så jeg var så, det man kan kalle tekniske trobelager, så det var ikke høyt før klokken 12 eller halv natt. Og så skal man halta det ved lykke, hva det brenner i, og sørge for det søndre vattnet, så man må skifte søndre vattnet ut. Og så selger vi et armbånd, det koster 100 kroner å komme i posten. Och så det för allt viktigt så kan det vara så ofta som du vill ta. Men helst max halvan timme agenten. Vi säljer så länge kö så det. Titta så gänga vi runt här och är öliga hårt. Ja. Vänta då det var väl vi här, ja? I tar och nu så är väl vi här till det. Så nu har vi en tur till bygdena och det verkar som om att något ska löv långt är kommit i. Vi blir att sätta i kväll. Ciao. Bye. Woohoo!